Gott kvöld at somol, og vær hjertelig velkommen til dette møte i kyrkjene. Og til kyrkjan og tapur som i fela, lett dette møte til rattes. Vi har gjester okkara midlun, Inge Margrethe og Flemming Kåpo Svendsen, som vi vil si hjertelig velkommen til iblant oss. Som til langt har vært fremme i fjallmidlen, og som flest vita, så hendte en stor sorg i familien Tjattaimon i 2004. Det har vært her i tsunami flowaldan herjaie i Thailandet. Det var for tog vannlagno at missa flere av sånne kære. Hette sjølvan var en tung og strævent hui å komme tjøkno, men Kåpo Svendsen har så skriva en bok om hetta, hessa opplevelsene, alt det som hendte og kjallavåren av hessa store sorg. Det boken som vi finner heite Degen, Sorgen og Vånen. Det var høve settene etter møte at åknasar bokene. Kvöldet for framsålais at nu får vi da synsja en felagsholm, så kommer Kåpo Svendsen og hever møte i hotellene. Og vi tar atlet av såleis at etter at hotellene lio, så synsja vi en solm, og så enda vi løtene her i kyrkjene. Og öll bøyen at han var nere i kjattlaren til okkon til en nottrabita, og vi vana at de kunne alt komme. Ta var eisne høve til at sette spurningar til Kåpo Svendsen, kanskje kona vi. Og vi vana å få et kvöld saman som vi öll kunne læra neka. Så skal jeg eisne opplysa at Sjónvarsrasen Iktus tekur hetta opp så gong fyrir i kyrkjen i kvöld, men det blir genga spekla fyrir, så vidare til det. En annan fyr, hjertelig velkommen, og vi færre å byrja vi å synja nummer 42. Nummer 42, og så fær Flemming Kåpo Svendsen året.
Jeg vil gerne begynde med at takke for den varme velkomst her til Fuglefjord. Jeg kan oplyse, at jeg er født på Bornholm, og jeg har aldrig været i tvivl om, andet end at Bornholm er det smukkeste sted i Danmark. Men jeg må indrømme, at efter jeg er kommet til Fuglefjord, er jeg begyndt at vakle i troen. For det er som om Bornholm har fået en i hvert fald overordentlig stærk konkurrent. Så skal jeg ikke sige mere. Jeg vil begynde mit indlæg med 2 eksempler fra det virkelige liv. 2 dåbssamtaler, jeg har haft inden for den sidste tid. Jeg er jo præst i Birkerød Sogn, som ligger nord for København. Der kom en ung familie, skulle have deres barn døbt, og så spørger de, om hans farbror, der også var præst, kunne få lov at døbe deres barn. Det sagde jeg selvfølgelig straks ja til, men tilføjede, at jeg da gerne ville have en samtale med barnets fars farbror. For jeg havde selv en dåb, så når vi var 2 præster, der skulle have været sin barnedåbet sammen gudstjeneste, så var det praktisk at have det koordineret lidt, så jeg ringer farbroren op. Og vi får en hyggelig snak, og så siger han, når du skal til den gudstjeneste, vi skal have sammen, vil du så ikke tage din bog, Døden, Sorgen og Håbet med? For den vil han og hans kone gerne læse. Jeg spurgte, hvad der var baggrunden for, at de meget gerne ville læse min bog, og så fortalte han følgende. Ham og hans kone havde 2 drenge. De var en 2-3 år gamle, og så kørte de en søndagstur, hvor hans kones lillebror var chauffør. En spritbilist kører ind i dem, og begge drenge og hans kones lillebror bliver dræbt. Hans kone bliver alvorligt kvæstet, men kommer over det, og selv der sker ikke noget med ham. Få år efter fik ham og hans kone en datter. Da hun blev 17 år gammel, døde hun af meningitis. Det var en del af den families historie, og nu vil de gerne læse min bog. Den anden dåbssamtale kommer der en ung familie, det kommer med deres andet barn. Det første barn var født med et alvorligt handicap. Det overlevede fødslen. De kom hjem med det, men det fik tilbagefald, så de måtte tilbage til hospitalet, og det overlevede, og så kom de hjem. Men i lang tid måtte de pendle mellem hjemmet og hospitalet, stadig usikre på, om barnet ville overleve. Det overlevede, men de vidste ikke, hvor alvorligt det ville blive ramt af handicap resten af livet. Nu kommer de så med det andet barn, som også var født med et alvorligt handicap. Og de kom ind i den samme pendulfart mellem hjemmet og hospitalet, og også det andet barn overlevede. Og de skildrede for mig, hvordan livet havde udviklet sig helt anderledes for dem, end de havde håbet og forventet. De havde jo som et hvert forældrepar håbet og drømt om at få et rask og velskabt barn. Men på grund af disse 2 handicaps med de følger, det medførte, det ene hospitalsophold efter det andet, så havde de været umådeligt trætte, havde ikke haft kræfter til deres arbejde, følte heller ikke, at de havde haft tid til noget andet uden at fokusere på de 2 syge børn. Og nu vidste de ikke, hvordan deres liv ville forløbe. Jeg kender ikke jer, som er samlet i kirken her i aften. Jeg kender ikke jeres livshistorie. Men flere af jer har sikkert oplevet, at livet har gjort ondt. At I er ramt af noget, som I ikke havde forventet.
Noget, som I havde frygtet, men ikke troet på, ville ramme jer. Jeg er opvokset i en privilegeret sammenhæng på Bornholm. Hele min familie er landmænd. Jeg er altså den første i min generation, der fik mulighed for at få det, der hedder en højere uddannelse. Jeg er uddannet teolog og præst. Og så er jeg til lige så privilegeret, så jeg er gift med verdens sødeste kone. Det er mit store privilegium, som jeg er dagligt taknemmelig for. Min kone er også teolog. Vi har 4 børn, og de 2 ældste er teologer. Den nummer 2 er gift med en, som forøvrigt har været her i Fuglefjord lige efter sine studentereksamen, så nogle af jer har måske mødt vores svigerdatter Lisbeth. Hun har læst dansk og underviste i dansk. De havde 2 børn, som var 3 og 4 år, og det gik dem, som det jo går mange unge familier, at de synes med fuldtidsarbejde, så bliver kalenderen tæt. Så de træffede en stor beslutning, nemlig at bruge de orlovsmuligheder, der er efter gældende lovgivning, til at satse på i 2 måneder, at der skulle al opmærksomhed rettes mod deres børn. Vi synes jo, det var en flot beslutning, og alt faldt på plads, hvor vores svigerdatter både fik fast ansættelse og familieorlov samtidig, og de undersøgte, hvor de skulle rejse hen. Der er jo altid forskellige parametre, sådan er det jo altid, når vi skal på enten det er ferie, eller i det tilfælde på en familieorlov i 2 måneder. Hvor er det bedst at rejse hen? Og de talte med nogle af deres naboer, som havde været i Thailand, og de opfordrede dem stærkt til at rejse til Thailand. Der var smukt om vinteren, der var billigt, der var ikke sådan risiko for terrorisme. Så de rejste i begyndelsen af december forventningsfulde til Thailand. Og vi fik også flere opmuntrende og spændende mails fra dem, hvor de beskrev for os, hvad de oplevede sammen. Den jul var vores datter, som har læst religion og dansk. Hun var i Damaskus for at studere arabisk på et universitet dernede. Så min kone og jeg rejste til Damaskus for at holde jul sammen med hende, og det var en stor oplevelse. Jeg har den særlige interesse, at jeg gerne vil finde så mange steder, som er omtalt i Bibelen, som det er muligt. Og jeg har fundet ganske mange. Jeg fandt også nogle nye i Damaskus, for det er jo en af de hovedsteder, der er omtalt flere steder i Bibelen. Det er jo en af verdens ældste hovedsteder for omtale i Gamle Testamentet, og det var også Paulus, da han hed Saulus, var jo på rejse til Damaskus, hvor han var parat til at fange de kristne, de der bekendte Jesus som herre og frelser, og tage dem til fange og måske ovenikøbet aflive dem. Men mens Paulus var på vej til Damaskus, så møder han den opstandende Kristus, og det forandrede Paulus liv. Det kan vi læse om i Apostlenes Gerning, kapitel 9. Og det, at Paulus kommer til Damaskus efter denne stærke Kristusoplevelse, det har faktisk også sat sit præg på byen, så flere steder bare navn efter Paulus, og det var en stor oplevelse. Det var også en oplevelse at være til juleaftens gudstjeneste i Damaskus, hvor de kristne jo er et lille mindretal, hvor det store flertal er muslimer. Den 25. om aftenen var vi inde på en netcafé og læste en dejlig mail fra vores søn, som beskrev, hvordan de havde fejret juleaften på en meget smuk strand i Thailand. De havde været sammen med andre danskere, hvor børnene havde syntes, det var festligt der ved stranden at synge danske julesalmer og læse juleevangeliet. Den 26. om morgenen tog min kone og jeg sammen med vores datter på en længere tur til floden Eufrat.
Eufrat er jo en af de floder, der er omtalt flere steder i Gamle Testamentet, og som jeg også havde set frem til og kom til at gå langs ad. Og det gjorde vi også. Og da vi gik der ved Eufratfloden, så fandt vi også en gammel kirkeruin. I den guidebog, vi havde med, var der beskrevet, hvordan der lå ruinerne af verdens ældst bevarede kirke. Nu har jeg læst tilsvarende om andre kirkeruiner i andre guidebøger, så jeg skal ikke fælde nogen dom om, hvor den ældste bevarede ruin ligger. Men i hvert fald så synes jeg, at der er noget tankevækkende at stå ved en kirkeruin, hvor mennesker har samledes i Jesu navn længe før der blev bygget kirker i Danmark. Et vidnesbyrd om, hvordan meget tidligt i historien er der mennesker, som har samledes regelmæssigt for at ære og tilbede Gud. Mens vi gik der ved Eufratfloden, så ringede vores datters mobiltelefon. Det var vores yngste søn hjemme fra Danmark, som ringede for at sige, at i det danske fjernsyn havde de vist en alvorlig katastrofe et sted i Asien. Det var lidt uklart på daværende tidspunkt, hvor det var, og det var også uklart, hvor omfattende katastrofen ville blive. Men jeg må sige, at siden den dag har mit liv været anderledes. Jeg blev straks fyldt af en frygt for, hvad der mund var sket med min familie, hvor mange mennesker var blevet ramt af den katastrofe. Men samtidig prøvede jeg jo på at berolige mig selv, altså journalister, de giver jo nogle gange en dramatisk beskrivelse, og når man så kigger nærmere efter, så viser det sig, så blev det heldigvis ikke så alvorligt, som man havde forudsagt. Så det var klart det, jeg håbede. Men i alle tilfælde tog vi tilbage til Damaskus og kom sent tilbage den aften og gik ind på den netcafé, som vi også havde været inde på den 25. Og gik ind på både Udenrigsministeriets hjemmeside og Danmarks Radios hjemmeside. Udenrigsministeriet, de holdt sig jo i sådan objektive, forsigtige vendinger, mens Danmarks Radio var mere direkte i deres formuleringer, og det var deres vurdering, at der var sket en alvorlig katastrofe. Vi hørte om en flodbølge, en tsunami, som vi knap nok havde hørt før. Det ord gik også igen. Vi blev planlagt hos vores datter, som jo var lige så chokeret og ramt som min kone og jeg, og så tog vi tilbage til Danmark. Da jeg sad i flyet tilbage til Danmark, så traf jeg den beslutning, at jeg ville rejse til Thailand for at finde min familie. Da vi kom til lufthavnen, blev vi modtaget af vores yngste søn. Vi var sammen med vores børn og svigerbørn, og også vores søn Jakobs svigersforældre, altså Lisbeths forældre. Og den dårlige nyhed, det var jo, at vi intet havde hørt. Nu var der jo gået nogle dage, og vi havde intet hørt. Det er klart, at man prøver på at berolige sig selv med, at de kan være landet på en øde ø, hvor der er dårlige kommunikationsmuligheder, så de ikke har kunnet komme i kontakt med os. Men vi havde intet hørt. Så ringede jeg Udenrigsministeriet op for at forelægge dem min plan om at rejse til Thailand for at finde min familie, og de sagde, at det var en dårlig idé. For alt var kaos i Thailand. Jeg var ikke kommet frem. Og lykkedes det mig endelig at komme til et hospital, så var det jo ikke sikkert, at jeg fik lov til at gå ind og undersøge, om min familie var der. Jeg skulle gøre noget andet, sagde. Jeg skulle tegne en så god karakteristik af min familie som muligt, og det gjorde vores drenge. Vi lagde ind på nettet billeder og beskrivelser af vores familie. For Udenrigsministeriet sagde, at hvis nogen fandt dem forslået på et hospital, så var det vigtigt, at de havde mulighed for at identificere dem. Men dagene gik, og vi hørte intet. Samtidig var der adskillige
journalister fra min politiske fortid, som havde bemærket, at min familie var savnet. Og de kontaktede mig, og det betød, at en række ønskede interviews i blade, radio og tv. Jeg fulgte opfordringen fra Udenrigsministeriet om at bruge anledningen, muligheden for at give en så god beskrivelse af min familie som muligt. Disse mange interviews, de udløste, at mange personer kontaktede mig. De sendte breve, de ringede, de sendte mails. Og det, de typisk beskrev, det var den situation, de selv var kommet i, da de pludselig havde mistet et familiemedlem. Det kunne være ved en arbejdsulykke, ved en trafikulykke, ved en alvorlig sygdom, eller på hvilken måde det nu skete på. Og der lærte jeg noget, som jeg ikke havde været så opmærksom på, hvordan man i Danmark ikke er særlig god til at tale sammen, når livet virkelig gør ondt. Der var en familie, som beskrev for mig, hvordan de havde mistet deres søn ved et trafikuheld. Så går de på fortovet i deres hjemby. Så kommer nogle af deres gode venner gående mod dem og går over på den anden side af gaden. De var tydeligvis usikre på, hvordan de skulle formulere sig i den situation, og for ikke at sige noget forkert, så valgte de ikke at gå ind i en samtale. Og det gik igen hos mange. Og det har overbevist mig om, at det at tale om døden er noget, som gennem de sidste 30-40 år i Danmark, jeg ved ikke, hvordan det er på Færøerne, men i hvert fald i Danmark, er det noget, man gør stadig sjældnere. Da jeg var dreng på Bornholm, og der kom en livvogn, så var jeg opdraget til, at man stod af sin cykel i erbødighed, indtil livvognen og følget var kørt forbi. Men i dag sker det praktisk talt ikke. Og er der en begravelse i en by, jeg er selv præst i et byområde, så kan det ske, at der måske kun er 5 eller 7 eller 9, der møder frem til begravelsen. For folk har jo så travlt, og de vil ikke tage en fridag eller en feriedag for at komme til en onkel eller tantes begravelse. Det moderne menneske, især i byerne, er blevet fremmedgjort for døden. Og det tror jeg er et stort menneskeligt og folkeligt tab. Jeg har i mange år været morgenbader, og en af dem, som jeg bader sammen med, og som jeg også sidder og snakker med i saunaen, en skoleinspektør, der er lidt ældre end mig, han siger, jeg går aldrig til en begravelse, for jeg vil ikke mindes om døden. Jeg har sagt til ham, det er jo en overraskende strussepolitik, du fører. For du ved jo, at de forskellige mennesker dør engang. Men døden er der stadig flere, der skyder på afstand. Og rammes en i familien af døden, så mangler man ord for, hvordan man taler med den, der er blevet tilbage. Ingen af os kan favne alle, men vi kan alle favne nogen. Og jeg tror, det er utroligt vigtigt, at vi hver især prioriterer, når døden indtræffer. Og det gør den jo hver eneste dag. At vi bruger tid og kræfter på nogen, som vi kan være næste for. Det, at jeg blev interviewet i mange sammenhænge, gjorde, at folk var åbne over for mig. I S-toget på biblioteket, eller hvor jeg mødte mennesker, der gik man naturligt hen og talte med mig. Og denne åbenhed var faktisk en hjælp. Det at mennesker henvendte sig, det følte jeg, det var sådan lidt som en salve, man smører på et sår, der gør ondt. Og det er den første udfordring, jeg
plejer at understrege, når jeg er ude og holde foredrag om dette emne, at vi hver især er opmærksom på, om der er nogen vi nu, efter et dødsfald eller en alvorlig, hvis der er en, der bliver ramt af en alvorlig sygdom, at det er vores opgave at være næste over for den, der er ramt. Så var jeg selv også heldig, at jeg havde en bestyrelse, i det arbejde, jeg havde dengang, jeg var leder af en paraplyorganisation for alt humanitært arbejde. Bestyrelsen havde forståelse for, at jeg efter tsunamien ikke havde de samme kræfter, som jeg ellers har haft. Men samtidig var det værdifuldt, at jeg bevarede mit arbejde, men passede det i mindre omfang. Det siger jeg til alle, som har et personale ansvar. Er der en på arbejdspladsen, blandt kollegaerne, der er blevet ramt af dødsfald, så tror jeg, det er vigtigt, at vedkommende bevarer kontakten til sit arbejde, men ikke mere end kræfterne rækker. For dette at have mistet er noget, der virkelig tærer på ens kræfter. Dagene gik, og vi hørte intet. Sådan en dag taler jeg med Udenrigsministeriet, som siger, at det område, hvor jeres familie var, har vi nu undersøgt på kryds og tværs, og der findes ikke nogen i live. Og samme dag kom politiet og skulle have spyttet min kone og mig for at lave nogle DNA-tests, og der var vi klar over, at nu var det vores families lig, som man gik efter at finde. Da min mor døde midt af dage for godt et år siden, så var der en læge, som konstaterede, at min mor var død, og vi gik i gang med forberedt begravelsen. Men her vidste vi jo ikke, om vores familie var død. Alt tydede på det, men der var jo ingen, der havde konstateret, at de var døde. Og juridisk, så levede de stadigvæk. Men der besluttede vi 2 familier at holde en mindegudstjeneste. Vi holdt det i den kirke, hvor jeg næsten på datoen 6 år tidligere havde viet min søn og svigerdatter. Det var en tung dag, men samtidig følte vi, at der blev sat et vist punktum. Da der var gået 2,5 måneder efter tsunamien, blev så vores svigerdatter Lisbeth identificeret. Min kone og jeg rejste sådan, vi havde planlagt lang tid i forvejen, en forårstur til Malta i Middelhavet. Politiet havde sagt, at vi skulle altid have mobiltelefonen tændt, og der ringede de, da vi var på Malta, og nu var vores søn blevet identificeret. Og da vi kom tilbage fra Malta, så havde statsministeren indbudt alle os, som var ramt af tsunamien, til en tur til Thailand for at deltage i en mindehøjtidelighed og samtidig se det sted, hvor vores respektive familier havde været, da tsunamien brød igennem. Vi besluttede så, inden vi rejste til Thailand og begravede vores søn og svigerdatter. Vi vidste jo ikke, om vi kom levende tilbage fra Thailand. Vi synes, det rigtige var at holde en begravelse. Og det blev så den første begravelse. Jeg kan oplyse, at et par måneder senere blev vores yngste barnebarn identificeret. Og vi valgte så at begrave vores yngste barnebarn, for den sommer skulle jeg vie vores søn og vores datter og svigersøn, og der synes vi ville have begravet vores barnebarn inden brylluppet. Og som den sidste af alle danskere, der blev identificeret, nummer 45, der blev vores ældste barnebarn identificeret. Så vi holdt altså begravelse i alt i 3 omgange i tillæg til mindehøjtideligheden. Så rejste vi til Thailand, og vi, der rejste, var bogstaveligt talt i samme båd. Rejste med det samme fly,
Turen var meget vel tilrettelagt. Både statsministeren og den daværende vicestatsminister Bent Benson og også kronprinseparret var med. Jeg kan beskrive lidt situationen ved at nævne en enkelt familie, som jeg talte med. Vi talte selvfølgelig meget sammen i løbet af de dage. Det var en jysk familie, hvor de var på alder med min kone og mig. De havde en datter, som var ved at blive færdig med sin uddannelse til læge, og så havde de fået en vidunderlig svigersøn, der er ved at blive færdig som civilingeniør, og de havde købt grund tæt ved, hvor de boede. Så blev de gift, og så besluttede de at tage på en bryllupsrejse, inden de skulle op til de afsluttende eksamener og i gang med husbyggeri osv. Og de havde besluttet sig for at rejse til Thailand. Og de rejser rundt i Thailand og kommer til et hotel, hvor de har lyst til at overnatte. Og der er et ledigt værelse, så det er de glade for. Det værelse bliver ramt af tsunamien, og de omkom. Og sådan havde jo hver enkelt familie, som var med på turen, sin egen historie at fortælle. Det var en af de danske biskopper, biskoppen over Aalborg Stift, som forestod mindehøjtideligheden. Og det var en mærkelig oplevelse at sidde ved stranden, en smuk strand, kigge ud over et hav, der var blikstille. Der var mange smukke planter i området. Thailand er på mange måder et smukt land. Nogle af jer har måske også været der. Men at sidde der ved dette smukke, blikstille hav og vide, at det pludselig var blevet forvandlet til en dræberbølge, som i hele området slog over 300.000 mennesker ihjel. Det var jo en ufattelig tanke. Ufatteligt, uvirkeligt. Sådan forekom det i. Efter mindehøjtideligheden blev vi kørt til de respektive steder, og vi blev kørt til det område, der hedder Khao Lak, hvor vores familie var kommet. De skulle bare være der i ganske få dage, men nogen af deres naboer hjemme havde sagt, at hvis I bare får mulighed for at være der 2 eller 3 dage, så skal I tage turen om Khao Lak, så I kommer til at opleve den meget, meget smukke natur. Og de kom til Khao Lak, men de kom aldrig derfra. Vi blev ført til Khao Lak, og da jeg gik der på stranden, så blev jeg overrasket. For der var et område, hvor alt var ødelagt. Vi havde jo været inde på nettet forinden og set, hvordan området havde været før tsunamien. Og hvis vi forestiller os, at havet er sådan baggrunden af kirken der, så har der sådan lidt foran mikrofonen her ligget et badehotel. Og der lå sådan en række af badehoteller få meter fra kysten. Bag disse badehoteller, der lå en række hytter, og det var den ene af de hytter, som vores familie havde lejet. Men der, hvor vores familie havde været, der var badehotellet og hytterne totalt smadret. Der var ingen overlevende fra det område. Men det mærkelige var, at når jeg kiggede en 25 meter til den ene side og 25 meter til den anden side, så var hotellerne og hytterne ikke smadret. De var beskadiget, men ikke smadret. Og vi fik også at vide, at der 25 meter til hver side var der adskillige, der havde overlevet. Kunne man jo ikke lade være med at spørge, hvordan det hang sammen. Så fik jeg at vide, at 25 meter til den ene side og 25 meter til den anden side var der klipper, som var gået ud i havet. Og når tsunamien kommer og løber langs havbunden, så bryder den jo op, når den møder kysten. Men når den møder disse klipper, der virkede som bølgebrydere, så blev kraften ført ind mod midten,
og en ingeniør har beskrevet for mig, hvordan kraften bliver 4 gange så stor. Så der, hvor min familie var, der var kraften aldeles overvældende. Bølgerne har nok været en 6-7-8 meter høje, og måske det har haft en hastighed af 600-700 km i timen. Og det er baggrunden for, at lige ude i vandet, der lå en politibåd, som vejede mange ton. Den blev af bølgerne løftet og ført 3 kilometer ind i landet, op over hovedet, hvor vores familie var, og 3 kilometer ind. Det virkede jo fuldstændig ufatteligt, men det siger noget om, hvilke helt enorme, ufattelige naturkræfter, der har været på spil. Men man overraskes jo også, hvordan det er, at der lå nogle stene og klipper, i den grad kunne styre bølgerne. Så et sted var de totalt dræbende, mens de så tæt på, der var der adskillige, som overlevede. Spørgsmålet, hvorfor, dukker jo naturligt op mange gange i sådan et forløb. Jeg har altid troet på Gud, som skaberen, som Herren, som har al magt i himlen og på jorden. Men jeg har nogle gange i mit liv oplevet, at jeg ikke har kunnet forstå Guds disposition. Da jeg var gymnasieelev, var jeg med til at sende en missionær til Etiopien. Jeg var overbevist om, at det var Guds vilje, hun skulle rejse. Jeg husker endnu hendes vidnesbyrd ved udsendelsesfesten, at hun var sikker på og overbevist om, at det var Guds kald til hende, var uddannet sygeplejerske, at hun skulle til Etiopien og tjene Gud der. Hun fik medicin mod malaria, men det første brev, hendes forældre modtog om deres datter, det var, at hun var død af malaria. Det gjorde et voldsomt indtryk på mig som gymnasiast, og jeg måtte sige til Gud, hvorfor beder du dig sådan ad, Gud? Her har vi sendt hende ud til Etiopien, og så dør hun, før hun er kommet i gang med sin tjeneste af malaria. I min studietid var jeg med i en ydre missionskreds, hvor der var en familie, han var lige ved at blive færdig med sin lægeuddannelse. Hun var lægesekretær. Han var en meget, meget dygtig læge og kunne have fået en fremragende lægekarriere i Danmark. Men de var overbevist om, at det var Guds kald til dem, at de skulle rejse til Tanzania, hvad de gjorde med deres 2 piger. På den missionsstation, hvor han var, der kom de til at mangle mad, og han havde fået et kursus i at være jæger, og han tog afsted sammen med nogle af de indfødte for at jage bøfler for at få mad til missionsstationen. Og sådan som jeg har fået det beskrevet, så klikkede de indfødtes geværer. Det var kun hans gevær, der fungerede, og han rammer bøflen, men ikke totalt dræbende, så bøflen med sine sidste kræfter kaster ham op i luften, hvor han så falder ned og bliver kvæstet. Nu var der ham, der førte bilen, så han måtte bæres tilbage til missionsstationen, og da han kom tilbage og kom på operationsbordet, stod han ikke til at blive reddet. Jeg hørte det til et møde, jeg var til i København, og da jeg cyklede hjem, måtte jeg også sige til Gud, det forstår jeg ganske enkelt ikke. Men når jeg læser i min Bibel, så ser jeg også ligesom, kan vi sige, 2 linjer. Den ene linje skildrer, hvordan Gud griber ind på underfuld måde og frelser, redder og bevarer. Men samtidig ser vi mennesker, som der er bedt for, og de omkommer. Hvorfor? Ja, jeg kender ikke svaret. Da jeg gik i søndagsskole på Bornholm, havde jeg en søndagsskolelærer, der var en god fortæller. En søndagsskolelærer skal jo helst være en god fortæller, og det var min søndagsskolelærer. Og han havde sin favorithistorie.
Det var om Daniel, profeten Daniel, som vi kender fra Gamle Testamente, og hans 3 venner, Shadrach, Meshach og Abednego. Vi husker, hvordan de blev ført af Babylonerkongen til det babyloniske fangenskab i forbindelse med, at Jerusalem faldt der i året 587-586 før Kristus. Forskellige grunde, så faldt disse 3 venner i unåde hos den babylonske diktatorkonge, og de skulle smides i den glående ovn. Og min søndagsskolelærer, han beskrev dramatisk, hvordan den glående ovn blev ophedet mere og mere. Meget mere end normalt. Så blev Daniels venner kastet i ovnen. Men hvad sker? Gud beskyttede dem. Nu var min søndagsskolelærer ikke den, der sådan sagde halleluja, men stemningen var helt til at sige halleluja efter Guds underfulde regning. Også Daniel faldt i unåde på et tidspunkt, og han blev kastet i løvekuglen. Men min søndagsskolelærer beskrev, hvordan Gud lukkede løvernes gab, så der skete intet med Daniel. Jeg gik så en dag op til min søndagsskolelærer og sagde, ja, jeg har også læst i Bibelen. Og jeg har jo læst om Johannes Døberen, som havde meget stor opgave i Guds frelsesplan. Han prædikede nede ved Jordanfloden. Mange blev omvendt. Han havde en karismatisk udstråling og gennemslagskraft. Men han røg i fængsel. Og under mærkelige omstændigheder blev han halshugget. Og min søndagsskolelærer kunne kun sige, at han vil hellere fortælle om Daniel og hans 3 venner. Jeg nævnte også for min søndagsskolelærer, at Jesus havde jo 3 apostler, som stod ham særlig nær. Peter, Jakob og Johannes. Det var ligesom inderkrisen, som havde fået en enestående teologisk uddannelse. Og Jesus gav jo sine apostle denne kæmpe opgave, før Jesus vendte tilbage til sin himmelske far, nemlig gå ud i al verden og gør alle folkeslag til mine disciple. Det døber dem i faderens og søndens og helligåndens navn. Og det lærer dem at holde alt det, jeg har befalet jer. Så kommer løftet, se, jeg er med jer alle dage indtil verdens ende. Så kan vi læse i apostlenes gerninger, hvordan Peter og Jakob blev smidt i fængsel. På underfuld måde blev Peter reddet, Jakob blev henrettet. Hvorfor? Jeg kender ikke svaret. Jeg har læst meget af nyere missionshistorie, hvordan mange fra de nordiske lande, også her fra Færøerne, fra USA, fra England og andre lande, er rejst ud til de områder i verden, hvor man ikke har hørt om frelsen i Jesu navn. Rejst ud i lydighed mod missionsbefalingen. Men mange omkom. Den ene af missionærerne, nogle gange begge missionærer, nogle gange mistede de nogle af deres børn. De var rejst ud i lydighed mod Guds kald, men nogen fik kun en meget kort tjeneste. Hvorfor? Hvorfor? Gud siger gennem profeten Esajas, at mine veje, de er helt anderledes end jeres, og mine tanker, de er meget, meget højere end jeres. Der er en side ved Gud, som vi mennesker ikke forstår, og som vi aldrig for alvor kommer til at forstå. Men min erfaring var, især under de første måneder, hvor smerten og sorgen var voldsomst, at stiller man spørgsmålet, hvorfor, så gives der ikke noget svar. Spørgsmålet, hvorfor, fører en ind
et mørke, jeg kunne tage nogle af de tunneler, jeg har her på Færøerne, ind i en mørk tunnel, hvor der ikke er lys for enden. Og i den situation læste jeg flere bøger, og rammes man af et stort tab, så kan jeg kun anbefale, at man læser nogle bøger af dem, som har gennemlevet det og prøvet på at sætte ord på deres tanker. Der er også flere læger og sygeplejersker og andre, som kender meget til sorgens faser, som giver menneskelig hjælp. Det vil jeg også anbefale varmt at tage del i den hjælp, man kan få. Og en præst, jeg kender godt, som jeg havde nogle samtaler med, også noget af min familie, som fik ført samtaler med nogle sjælesorger, som hjalp dem. Jeg var selv glad for de samtaler, jeg havde med den præst, jeg kender, og det kan jeg kun anbefale alle, som kommer i samme situation som mig. Men en af de bøger, som jeg fik meget ud af, det var en Gerald Sitzer, hvis historie er følgende. Han har skrevet en bog, der hedder Grace Disguised. Han og hans kone var med i det amerikanske studenterarbejde. Han var en blændende dygtig jurist. Hun var kunstner og sanger. De blev tidligt gift, men kunne ikke få børn. Og især hans kone var meget slået ud over. Men da de havde været gift i ganske mange år, så fik de det første barn, og i det følgende år kom der 3 til, så i løbet af ret kort tid havde de 4 børn. Da de var sådan halvt store, tager Gerald Sitzer og hans kone på en skovtur sammen med deres 4 børn, hvor hans mor også er med. Efter at de har gået en tur i skoven, nyt eftermiddagskaffe og den gode kage, så vender de om for at køre hjem. På vejen hjem bliver de mødt af en spritbilist, der kører ind i dem. I bogen skildrer han meget nøgternt, hvordan han står på landevejen, og hans kone ligger død, og hans datter ligger død, og hans mor ligger død. 3 generationer omkom ved samme færdselsuheld. En af drengene klynker, han har fået smadret sit knæ. Der var ikke sket noget med ham selv. Han skildrer der i bogen, hvordan livet nu blev helt anderledes for ham. Ham og hans kone havde fået lov at leve på livets solside. Nu blev han pludselig ført ind i skyggesiden. Det var ikke let at være alene far med flere teenagerbørn. Der var ikke så mange kræfter til de lærte juridiske foredrag. Han var blevet professor i jura og sad i betydelige kommissioner og løste store juridiske opgaver. Nu var der nærtstående opgaver, som pressede sig på, og det kneb med kræfterne til bare at give noget af den undervisning, som lå i hans professorstilling. I den situation mødte han jo flere gange spørgsmålet, hvorfor? Hvorfor skulle det her indtræffe? Og som han også siger, noget af det tunge, det er jo, når ens børn er ramt af sorg, og man står magtesløs. Han fortæller for eksempel, hvor den ene af drengene kommer og siger, far, da jeg var henne og tisse, inden vi skulle køre tilbage, hvis jeg havde kommet 2 minutter senere, så havde mor jo levet i dag. I denne situation gør Sitzer noget, som jeg selv har haft meget hjælp af. Han siger, spørgsmålet hvorfor fører kun til håbløshed. Det, der er afgørende, det er, at vi prøver at flytte fokus fra det spørgsmål, der ikke giver svar på, og hen på det, vi kender. Nemlig, at Gud af kærlighed til os har givet os sin søn, Jesus Kristus. Der er 3 afgørende begivenheder i verdens historie.
Den første afgørende begivenhed er skabelsen, hvor Gud ved sit almagts ord skabte alting. Også den smukke natur, som man får herligt blik, når man kigger ud af vinduet her. Der ser vi noget af frugten af Guds skaberværk. Men i dag er verden jo ikke fuldkommen. Der findes ødelæggelser. Mennesker slår hinanden ihjel, forpester livet for hinanden. Der er krig, borgerkrig, ulykker. Bibelen siger, det første menneskepar gjorde oprør mod Gud. Syndefaldets følger, jeg tror, jeg er langt mere overvældende, end vi kan forestille os. Det er derfor, der er nød, lidelse. Også naturen er ramt af syndefaldets følger. I denne situation besluttede Gud at udtænke og iværksætte en frelsesplan. Hvis indhold er, at hans egen søn forlod sin herlighed og blev menneske som os. Ikke alene det, han blev fattig. Gik omkring og gjorde vel, men mødte modstand. Og til sidst blev han korsfæstet. Mærkeligt, at Gud valgte en frelsesplan, som indebar så meget en lidelse for Gud selv og Guds søn, Jesus Kristus. Hvorfor Gud valgte den løsning, ved jeg ikke. Jeg har ofte tænkt på Jesu mor Maria, som jo fik englebesøg og fik betroet den kæmpe opgave at blive mor til verdens frelser. Så har hun stået langfredag og set op på korset. Nu hænger min egen søn døende. Hvad bliver der af alt det Gud har lovet? Og Jesus disciple var totalt nedbøjet. Vi havde håbet på ham, men nu er han død. Alt håb er ude. Det var situationen for disciplene og Jesu mor. Langfredag, påskelørdag. Påskemorgen er den afgørende vending. Der kommer vi til verdenshistoriens største og vigtigste begivenhed. Jesus overvandt døden. Det er en så skelsættende begivenhed, så vi kan ikke for alvor gennemskue konsekvenserne af, hvad påskemorgen betyder. Der er skabt en totalt ny situation, hvor den verden, hvor døden og ødelæggelsen er herskende, er overvundet af Kristus. Så det gælder, som han siger, jeg lever, og I skal leve. Jeg bruger nogle gange et billede fra 2. verdenskrig for at illustrere påskemorgens rækkevidde. Da de allierede tropper gik i land i Nordfrankrig, blev naziriget principielt overvundet. Men der gik et stykke tid, før naziriget faldt, og friheden var definitiv og endelig. Sådan er det også fra Jesus stod op påskemorgen, og til han kommer igen. Så er der en periode missionens tidsalder, hvor vi har den store opgave at realisere missionsbefalingen. Men der er en tidsalder, hvor på den ene side døden er overvundet i Kristus, men samtidig har døden og ondskaben magt. Det er den periode, vi lever i. Men der er det afgørende, at vi ikke fokuserer på døden og ødelæggelseskræfterne, men fokuserer på ham, Jesus, som har overvundet døden. Og dermed kommer jeg til den sidste og afgørende begivenhed i verdenshistorien. Nemlig, at Jesus kommer igen for at genoprette
sit herlighedsrige. Og når vi læser Johannes åbenbaring, hvor det beskrives indgående, men også flere steder i Gamle Testamente, Jesus taler også selv om det, så finder vi, at her bruges ord, begreber, som fører tanken tilbage på skabelsens morgen. Så det Jesus kommer og genopretter, det er det, der blev ødelagt i syndefald. Nyt Testamente taler om, at i det herlighedsrige Jesus opretter, der skal døden ikke være mere. Der skal ikke være sorg, der skal ikke være smerte. Alle detaljer er ikke beskrevet lige præcist, så derfor kan vi ikke danne os et fuldkomment billede, et fuldstændigt billede af, hvordan Jesu herlighedsrige vil blive. Men det, der er afgørende også, det er jo at kende Jesus Kristus. For det er jo Nytestamentets dybt alvorlige budskab, at når han kommer igen, så er der alene dem, der kender ham, som kommer til at følges med ham ind i herligheden. Og derfor er en ting jo afgørende, mens vi lever, at vi kender Jesus, tager imod ham og lever vort liv i taknemmelighed til ham, som har overvundet døden. Så det, han har vundet til hvert eneste menneske, at vi ikke afviser det, men lever i glad taknemmelighed hver eneste dag, fordi vi er elsket af ham og bestemt til i fællesskab med ham og leve evigt. Leve det egentlige liv, hvor det, der blev ødelagt ved syndefaldet, definitivt er borte. Tak for ordet. Vi takkar hjertelig for en alvarsamma talum, en djevande talum. Vi sier tusen takk for en god tale oss alle, om sorgen, men også om håpet, og om det levende håp som vi har i troen på Jesus Kristus. Jeg kom til å tenke på et vers i Romerbrevet kapitel 14, vers 8 og 9, som jeg tenkte at lese nu. For ingen av oss lever for sig selv, og ingen dør af sig selv. For når vi lever, lever vi for Herren, og når vi dør, dør vi for Herren. Hvad enten vi så altså lever eller dør, tilhører vi Herren. Derfor døde Kristus og blev levet igen, for at han skulle blive herre over både døde og levende. Jeg halte at hese årene eisne vel utra vidt her, som vi da var hørt hese løtto. Det er best i Jesus Kristi, vi heva til livande vågen. I glede og i sorg. Og på Svendsen og familien har opplevd det av sånn særlig hatt. Vi har opplevd det eisen i okkar hatt. Men Jesus Kristus er han som har vunnet av deian, sorgene. Han hever givet okken ødlom vid sin oppreist enn av livande vågen. Lät dem okken halda fast i hesa vågen. Nu får vi til at synja Jesus sitt einasta, nummer 46. Men som jeg nevnte jeg byrja vi, så atla vi til at bjava tykken ødlom til en bita i kyrkjallaren. Det er plass for ødlom, så det er hjertelig velkommen. Så reisende hører vi at sette spurningar, om dere vil til. Det er reisende hører til å åkne seg bøkene som er skrivet om dette som er fer fram, døden, sorgen og håpet. Men han er jo ikke nok hver etter, han har jo flere visser, men vi har gjort en lista, så til å kunne sette deg av listan, så får du bøkene sendt han. Men nærkere er etter.
Nu synes jeg vi Jesus sitt einaste, og så vi utgangsbønnen, og så vi ligger til, og så er det velkommen i kjattlet.